Altså, nu skal I huske publikum, det her klasse, det er en showklasse. Så I bliver nødt til at tænde hylderne og ponyerne lidt. Juliefris og Imalo X havde en tid som første rytter på 31,3 og en luftfejl. Lars ryder på hold nummer 2. Publikum, jeg synes ikke, I siger så meget.